klubstand. Og til at repræsentere den, der kommer denne her smarte version af en Mitsubishi, for det er nemlig dem, der vinder bedste klubstand 2016, Mitsubishi-klubben. Hvad er det, der gemmer sig herinde under? Hvad er det, der gemmer sig herinde under den her? En ganske almindelig 2,0. En ganske almindelig 2,0, men den er pakket pænt ind. Sådan. Pokal og boblevand er altså for at gøre noget særligt ud af standen i år. 2016-pokalen for bedste klubstand altså til Mitsubishi-klubben. I kommer igen næste år, det er vi glade for at høre. Tag kampen op. Den skal jo forsvares. Ja. Der er musik i den 2,0. Og endelig en publikumspris baseret